Freedom Airlines fly 121's tragiske styrt over Stillehavet i aftes og fortsat omgivet af mystik. Eksperter arbejder i døgndrift på at identificere det forløbige eneste overlevende passager, en 16-årig pige. Prøv at huske mig. De har prøvet at slette ham fra min hukommelse så mange gange, men den her gang lykkedes det ikke.